Hej. Ja, bare lige for god ordens skyld. Jeg siger nej til legalisering af medicinsk cannabis. Det er sådan allerede nu, at cannabis, medicinsk cannabis, det er legaliseret. Det blev det allerede i 2011. Siden da har man prøvet på at legalisere det endnu mere. Det vil sige, at man har indført de her, den her prøveperiode osv. Og man har bare lavet endnu flere regler og bøvl omkring medicinsk cannabis. En legalisering, det er ensbetydende med, at der går juristeri i det. Og der er rigtig, rigtig mange interesser, der skal med ind over og have en bid af kagen. Og det gør det bare rigtig, rigtig besværligt for folk, så ligesom at have noget med det her at gøre. Heldigvis så er det medicinsk cannabis, som de går ind og så har legaliseret, og som folk råber på derude, at vi skal legalisere medicinsk cannabis. Så lad endelig sundhedsvæsen og sygehusvæsen have det for sig selv. Fordi lige i øjeblikket, der kører det fint nok med ham. Og i hampen, der er der masser af cannabinoider, og de er ligeglade med, om de bliver kaldt for medicinsk eller ikke medicinsk. Jeg har igennem de sidste 3-4 år vist, at vi via de her ting, der allerede er lovlige i Danmark, på ganske glimrende vis kan lave nogle produkter, hvor i at der er tilstrækkeligt med cannabinoider til, at hovedparten af folk, de vil have en god gavnlig virkning af det. Det behøver man ikke at lave en masse legalisering og en masse juristeri omkring. Det er egentlig bare at benytte sig af de muligheder, der er lige nu. Og så se efter at få det ud til folk og få dem lært at få det brugt. Så nej til en legalisering. Det jeg gerne vil have gjort, eller se, der sker som en forandring, det er, at folk de skal have lov til at bruge det her, uden at være straffet af regeringen eller af statsmagten. Det jeg mener, det er, folk skal have lov til at tage deres olie, og folk skal have lov til at ryge en pind, hvis det er det, de gerne vil. Og så uden at skal risikere at få straf fra samfundet. Hvis vi kan komme derhen, hvor det ligesom bliver afkriminaliseret frem for legaliseret, så vil jeg være svært tilfreds. Men herfra, nej til det.